Okay. Det her er forhåbentlig... Bare tag den forfra og snakke lidt højere. Okay, jeg håber, at det her kommer til at virke. Jeg prøver at tage 5 Mentos i munden på en gang. Og drikke Cola Light. Jeg ved ikke, hvad der vil ske. Nok ikke noget, men nu får jeg se. Hello, David. Han vil løbe. Hej, sjældent, mand. Vi er helt tæmmer her. Ha